fundet? Ja, ja. Det er et nice shot, du får her. Ja, det er rimelig gode shots. Er det gas? Ja, det er rigtig gode, altså. Men det begynder lige forfra. Hvorfor laver de sådan en robotbevægelse? Hvor står sådan set? Okay, det er en mok, det der. Nu er det igen, det der. Hvad? Vi har lavet op til en ny salte. Okay. Ja, men det er sjovt. Er det? Hvor er det lort. Det må alligevel også se rimelig griner ud, hvis de kigger op og bare er kamera op i rullen. Ja, og så råb det fuld 8 dage, og så var det løb. Det er en god. Ja, det er ikke en god, men han er. Han kan gas. Ja. Så er han klar igen til en ny. Mathias, tror jeg. Ja. Skal vi smutte? Hvad? Skal vi smutte? Ej, vi løb. Lad os lave det for den, så kan jeg også komme tilbage igen.